Klodens ressourcer er under pres. Konkurrencen er global, og optimal udnyttelse af såvel energi som råstoffer og materialer er af afgørende betydning for vores fælles fremtid. Ved at tænke cirkulært og genbruge ressourcerne, kan virksomheder være med til at skabe en øget grad af bæredygtighed, der giver god mening, både økonomisk og miljømæssigt. Aalborg Universitet og Netværk for Bæredygtig Erhvervsudvikling i Norddanmark har sammen med en række fremtrædende virksomheder med støtte fra Industriens Fond gennemført projektet Forretningsstrategier for bæredygtig produktion for at fremme bæredygtige cirkulære forretningsmodeller. I denne filmserie ser vi nærmere på forskellige tilgange til cirkulær tankegang og hvad man kan lære af 4 meget forskellige virksomheders erfaringer. Mode- og tekstilindustrien er verdens næstmest forurenende industri, og vores forbrug gør ikke problemerne mindre. Siden år 2000 er produktionen af tøj på verdensplan fordoblet. Samtidig beholder vi tøjet i kortere tid og genbruger mindre, især i den vestlige verden. En gennemsnitlig europæer kasserer 11 kilo tøj hvert år. En del bliver sendt til genbrug i Østeuropa, Asien eller Afrika, hvor det ødelægger den lokale tekstilindustri. Derfor ender meget af det tøj, der ellers kunne genbruges, på lossepladsen eller forbrændingen. Danske Better World Fashion forsøger at vende strømmen i brug- og smid-væk-kulturen. De producerer unikke, skræddersyede læderprodukter, der er lavet af 98% genbrugsmaterialer. Inspirationen er jo egentlig at tage fat i en af de helt store problemer i verden. Fordi det helt overskyggende store problem, det er overforbrug. Vi overforbruger simpelthen for meget. Og når vi overforbruger, så bruger vi også de produkter, som vi har imellem hænderne, alt for lidt. Så vi forsøger simpelthen at tage fat i det enorme skraldproblem, som vi har skabt. Og vi forsøger at bevise, at vi faktisk sagtens kan bruge skrald til at lave nye, gode, fede produkter ind. Hvert år indsamler velgørende organisationer tusindvis af brugte lædervarer i genbrugscontainere og genbrugsbutikker. Jakker, der ikke umiddelbart kan sælges videre, udelukkende fordi de ikke længere er på mode. I stedet for at smide gode materialer ud, udvælger Better World Fashion brugte jakker med læder, der kan få nyt liv i nye jakker, tasker eller andre lædervarer. Der er en tosidig medalje i skind. For det første er skind og læder et af de absolut mest ressourceforbrugende processer i tekstilbranchen. Det vil sige, at det er et af de produkter, som simpelthen er enormt ressourcetungt og faktisk også forurener en del. For det andet så er skind jo et af de produkter, som kun bliver bedre med forbrug. Altså det bliver bedre af at blive brugt. Så derfor så kan vi egentlig tilbyde et unikt produkt, fordi det faktisk er bedre end nye produkter, samtidig med, at vi løser et enormt problem i relation til forurening og forbrug af ressourcer osv. De brugte læderjakker bliver sendt til Better World Fashions skrædderstue i Polen, hvor de bliver klippet op og syet om. Arbejdsforholdene i Polen lever op til de europæiske standarder, og fordi afstanden mellem Polen og Danmark er kort, giver transporten kun et begrænset CO2-aftryk. Lynlåse og knapper bliver lavet af omsmeltede lynlåse, og for bliver lavet af genbrugte plastikflasker. Produkter fra Better World Fashion er designet til at holde hele livet, men ikke nødvendigvis hos den samme ejer. Har man engang købt en lædervare af Better World Fashion, kan man sælge den tilbage, hvis man gerne vil skifte, og få en ny til halv pris. Skifter man for eksempel jakke ofte, kan man vælge at leje den på månedsbasis. På den måde bliver ressourcerne brugt igen og igen. De indgår i et kredsløb. Vi forsøger med den her model at skabe nogle produkter, som forbrugeren knytter sig til, som man vil beholde, og man vil med glæde overlevere til nogle andre. Og på den måde kan vi også se, at værdien af produkterne slet ikke falder på samme måde som et gængs produkt, man tager med ud af en butik. Det vil sige, at det holder værdien, fordi vi koproducerer og fylder faktisk værdi på jakkerne i takt med, at vi bruger dem. Det, der er utroligt spændende ved Better World Fashion, er jo, at de er jo faktisk født cirkulært, kan man sige. I hele deres grundtanke bag virksomheden er de tænkt cirkulært. Og ligeledes kan du sige, at de også er cirkulære i deres forretningsmodel. Altså det, at man kan lease eller leje jakkerne, er jo klart en måde, der gør, at man også får materialerne tilbage, og på den måde kan holde dem i cirkulation.
Nogle gange bliver alt det med bæredygtighed og cirkulær økonomi meget nemt skåltaler. Så det, at der er nogen, der er helt ned i DNA'et af virksomheden, kan man sige, har tænkt det cirkulært, er jo et enormt godt eksempel for andre på, hvad er det, der skal til. Det er ikke bare sådan at sy nogle gamle cowboybukser om, og så rende rundt op og ned af catwalk. Det handler om at tænke det hele vejen ind igennem den måde, produkter er designet, og de forretningsmodeller, man har det. Bæredygtighed og miljøhensyn er alt for ofte, efter vores mening, forbundet med afsavn. Det vil sige, at vi må ikke spise kød, vi må ikke rejse i flyver, vi skal huske at slukke lyset, og vi skal cykle i stedet for at køre bil. Altså det er altid noget med, at vi ikke kan gøre det, som vi egentlig har lyst til at gøre. Og vi har forsøgt at skabe en ja-model, hvor man kan sige, jo, du kan godt, du må gerne forbruge, du må gerne skifte tøj, du må gerne skifte tøj ofte, fordi vi har lavet en forretningsmodel, hvor produkterne eliminerer alle de negative miljøkonsekvenser. Så det vil sige, man må godt forbruge, så længe man forbruger Better World Fashion produkter.